der er en at køre her. Ej, okay, rolig nu, for der går. Jeg lukker lige den. Dude, har du siddet i førersædet? Ej, men altså, det der, det er jo helt af helvede til. Du har ingen rumsans, kan jeg godt mærke. Jo, men den drejer rimelig i XD, og jeg kan ikke se en skid. Og jeg har ikke sådan nogen fornemmelse af, hvor langt bagud min motor stikker. Hvor langt væk er du efter den trik? Okay, vi drifter, dude, vi drifter. Ja, kan du fucking komme på mig til bandicam uden at dø, eller hvad? Skal jeg sætte en mark? Jeg sætter en mark, fordi ellers jeg har sat en mark. Fandt du egentlig mit lead, Trine? Ja, det spurgte du også om tidligere, hvis det er også. Ja, det gjorde jeg. Jeg tror ikke, at den er så god til offroad, den her, hvis jeg skal være ærlig. Jeg tror overhovedet ikke, at... Se, de train tracks i ramte der. Nej, kan du lige køre ordentligt? Jeg skulle over train tracks! Hvad mener du? Shit. Kør ordentligt, det er det, jeg siger til dig. Hvordan skal jeg komme over train tracks? Skal jeg køre, eller hvad? Se, nu er der train tracks igen. Ja, så kører man stille og roligt. Holy shit, der er et trick. I har kun dobbeltvægtnamen. Det er det, der går galt, tror jeg jo. Det er jo ikke sådan, at man kører i virkeligheden tager du heller ikke rundkursen med 100 km i timen. Og det kunne da også. Hvorfor skal vi ind i en klippe igen, Bendix? Altså... Jeg følger din marker! Holy shit! Kan man køre dyr ned, tror du? Kan du lade være at køre ind i base? Man kan godt køre dyr ned. Kan du... Lidt ind køre ordentligt? Hvorfor har du sat din marker i outpost, din fucking Okinok? Kan du fucking... Det er jo lige meget, hvor jeg sætter min marker med den kørsel her. Altså... Dude! Det er ikke lavet til offroad, det kan jeg fortælle dig. De er lavt til at bare køre, men du kører jo ikke, det er jo... Jeg holder W i bund! Ja, det er det, der er problemet for helvede. Hvad er det, jeg har vidnet til? Er ikke definitionen af bare køre, det er ikke, at du bare holder W i bund? Nu må jeg videre en klippe. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Vi tog bare ned ad bjerget modtaget. Oh my god, vent ikke seriøst. Jeg elsker det her. XD. Jeg er glad for, at den har 1000 liv, den bil her. Det har motoren ikke. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg lyder til. Altså, det mindste er jeg i outpost nu. Tak for værsgo. Det. Værsgo. Jeg vil gerne af. Det er sådan en gadgetcamp, ikke outpost. Altså, bandicamp. Ej, men det der var den værste kørsel, jeg har været lyder til. Holy. Professionel kører, den titel, den skal lige laves om. Der er ikke noget professionelt over ham. Det var da fucking sjovt, det der. Det var fuld yikes. Altså, jeg kan godt køre dig til outpost igen en anden gang.